sammen. Jeg skal i dag. Så kommer folk. Magnus! Kom op til os bagefter. Nej, benzindunken. Ja, så må den ikke køre mere. Nej, benzinen, den sprang. Jamen, så må den heller ikke køre mere, vel? Jeg aner det ikke, den skal i hvert fald til reparation, tror jeg. Jeg tror ikke, man kører med, eller springer. Nej, det er vist ikke noget med det at gøre. Må se, nu er der sket et eller andet nu. Har der været en, der brækket sig? Nej. Var det ikke? Nej, men det kan godt være. I går, da de her sten her, de var sprithammerne nye. Der var ikke så meget som en sportsstreg nogle steder. Så man kan sige, at ja, det er der som sket. Jeg kan mærke, at det er ved at være rigtig godt klistret allerede, og det er med til at så selvfølgelig gøre det lidt sværere. Og få hjulene til at så dreje rundt. Men hvad fanden? Man skal bare trække rundt på speederen, skal man ikke? Jeg vil gerne lige prøve at se, nu var jeg inde og så åbent valget i går, og det gør jeg selvfølgelig igen i dag, selvom det kun er en test. Det her er den sidste test inden konkurrencen, der løber stadig kl. 16:30. Og det er sidste chance lige for at komme ind og mærke bladerne, eller mærke stenene, jeg bliver ved med at sige bladerne. Mærk stenene, underlaget og bilens grip, og hvordan og hvorledes det lige opfører sig og tier sig, inden det for alvor går løs, når vi kører pokalerne kl. 16:30. Der vil simpelthen være 4 pokaler, og de er meget, meget eftertragtede som grupper. Der er rigtig mange, der har gemt det bedste til sidst, så jeg tror, I så det hele i går. Jeg er meget glad til det. Men som sagt er det en sidste test. Og hvis ikke kaptajnen op med ballet, hvem fanden skulle så? Jeg ved egentlig ikke, om man kan. Han har aldrig gjort det. Ej, det er jo faktisk bedre første gang, jeg spørger. Så anden gang, jeg spørger, så er jeg sikker på, at jeg bliver vældig i bilen. Skal vi prøve? Nej, det lyder. Der er slet ikke noget til at høre. Folket har talt. Nej, det lyder vi. Så kan jeg sådan råbe og skrive på, man det er vel. Og ja.
Nej, jeg glemte lige noget, det er det vigtigste rent faktisk. Men mens jeg lige står her lige oppe i hovedtryk og lige i farven, og alle vores venner er med, og så kan jeg sådan set lige prøve at så spørge, kan huske fra i går. Hvad drikker hundene? Prøv her. Alle har der ikke vidst, at hunden drikker en skål. Hvor kommer de fra? Eller fordi der er noget at drikke med, så render man skål rundt, og så selv drikker bare. Men hvem det senere, så får det aller sidste gang, inden vi bliver dag. Hvad drikker hundene? Fantastisk. Skål. Ja. Nu skal det mere sige. Han er fuld. Han er fuld, eller han kører. Ja. Eller man kan ikke blive fuld. Ligesom i GTA. Altså, det er svigt for gamle. Der er mange, der kigger på det. Er du klar? Den kører også okay. Aline! Ja, som sagt med det her kun en lille teaser, så skal vi lade de andre komme til? Ja, prøv at høre her. Hvis det er sådan, de gerne vil have folk ind og så lave nogle brænder, så må I altså lære sig at putte hænderne sammen, når der er nogen, der laver noget. Hold kæft, bare en nogen, når I vil. Tak, kom. Og så kraftigt godt holde os førende efter den der kode. Nu kommer der andre. Ja, du gør dig så, du. Han har lige så bunden, vi skulle gerne grine. Det er bare rundt nej. Tak. Nej tak. Se nu. Nej, tak. 16.30 ja. Skal I være rigtig klar? Ja. Og det vil jeg fortælle jer noget mere om senere, fordi det afhænger rigtig meget af jer. Hvem der vinder. Publikum er rent faktisk medbestemmende, men det får I mere at vide om, når vi går i gang med konkurrencen om 16.30. Det ved jeg sgu ikke. De starter op kl. 22, ikke? Og Ghost, den er syg i hovedet. Ja, det er den. Det er nok cirka kl. 23 eller 4. Det finder vi lige ud af det er sjovt. Der er præmieoverrækkelse inde på scenen i aften. Til bedste brænder og bedste show. For både brænderbiler og for gadebiler. Og det er i den grad en af brænderbilerne, der kommer. Det er en, der kommer i aften. Tag godt imod dem, kom on! Skal vi give dem en kæmpe stor hånd, mens den døde gang er klar? Ghost, den er meget helvede til. Og det er altid om med os. Ej, så gør jeg. Og jeg lader røg vælge ud af vinduerne, der er en lille vej på fra juleklæden. Fantastisk! Ej, det kommer igen. Virkelig, det springer til chip. Altså, der er en ting, jeg vil høre. Hvor ligger masken hen? Hvor har du din gasmaske hen? Du er helt rød, den fanden har du kysset med læbestift på. Jeg går lægge om i kisten. Okay, vi siger godt så bare en gang for det. Og giver dem en kæmpe stor hånd, fordi den fortsætter til den pigræne.
skyene stiger til himlen, er det da ikke helt fantastisk? Giv vores nationalpark! Hvad så ind og stadigvæk? Kan I lige 3 stjerner salami, eller hvad sker der for jer? Søse trækker ikke over. Så gik den fra 8 til 7. Hvad siger I så? Jeg kan ikke komme.